Der kostede mål. Nu bliver han sat under pres igen. Fischer med i højre side. Indlægget fra ham. Velmødt af Boring. Boring på overlæggeren. Opfølging Lundberg. Der smækker den over. Randers viser til. Lykkes med Randers. Sidst Hobro var på besøg. Igen. Silva. Boring. Boring knalder den ind. Kvik replik for Randers. Jonas Boring smasker den ind. Og det er der ingen tvivl om. Stor pres her. Bøge mister den. Ishak med en fri mulighed. Ishak! Mellem benene på Rask. Men ud over baglinjen. Amini driver ind i banen, så spiller han Boring, der er hurtig. Også hurtigere end Bjørn Poulsen. Så er det Johnny Thomsen, der sparker. Ja, altså hvis han flugter den ind derovre fra et god. Folk må selv google, hvorfor det er. Ingenting her, Sanka. Det er Boring, der stjæler bolden fra Mathias Sanka Jørgensen. Og så kan han ærge sig gennem. Vinder bolden, Santander. Flid og omhu. Hyggelig. Og der bliver ikke dømt frispark. Der bliver til gengæld dømt hjørnespark. Ja. Fischer har fortsat et halvt minuts penge at arbejde med Randers. Frispark, det er ikke særlig kløgtigt lavet af Hyggelig. Og det giver muligheden for Randers for. Men det ender jo med voldsomme cifre. Ser det ud til lige nu. Ikke slut endnu. Nej. Afslutningen her kommer godt med ellers lidt køligere højre ben fra Boring. Ja, men jeg synes, det er en kamp, hvor vi Finger. Boring hælder den glimrende ned. Det er en ganske ekvilibristisk afslutning af Pasicek. og også en straf. Så kan han slå den ind med venstre, bliver presset godt af Drachmann. Afværger et indlæg i første omgang, så kommer det fra Johnny Thomsen, og de prøver at blive ved. Ishak derinde, Sander for Randers. Randers har scoret til 1-0. Jonas Boring stiller bolden med kamper. Kjell kommer til, og det er Johnny Thomsen. Og der er en start. På hjemmebanen, Græsborg Park. Boring ligger den ind, Lundberg kommer til. Ja, så er jeg i gang med anden halvleg. Lundberg. Igen Boring. Nordsjælland skal se, om de kan finde lidt ro i spillet igen. Og Randers til at løbe lidt efter. De mange gode afleveringer sammen. Der vil være ekstremt hurtige kontraspillere. Det har det ikke været endnu. Igen Boring. Det er fremragende Boring udenom Gregor ind til Nikolaj Brock Madsen. Lundberg ligger der. Og den bliver taklet der i Lundberg for en gratis mulighed. Lundberg! Spil for forsvar. Der skal de ramme hinanden, danskerne. Mulighed her. Sagt et eller andet konstruktivt til Randers-spillerne efter de første 45. Hvad vil du så have ændret på eller sagt til spillerne derinde, Per? Jeg ved ikke, om jeg vil, altså det er ikke så mange ting, jeg vil ændre på, men jeg vil ligesom sige til dem, tag nu bare. I Michael Lump og Daniel Jensen, som satte sig meget på at komme op i Alka Superligaen. Her var der en god mulighed til Amini. Og dengang er det Jonas Boring, der faktisk for første gang i kampen eller hvad man vil. Om de suger kunstgræsser op i sig, eller om de ikke gør det. Så det kan altså godt være noget med fodtøjet. Udmærket Randers-spillet ender hos Ronny Schwartz, og Jonas Boring slår den ind over første gang, og det er udmærket det der. Brock Madsen timer sit løb fornuftigt, men får ikke helt ramt på. Til fingre også, som frisparket her, 2 scoringer.
Det kan være, de har en lille aftale fra træningsbanen. Ja. Dennis Sørensen får dækket sin bold godt. Del Hente, som har været involveret meget, men som ikke rigtig har fået noget konkret ud af situationerne indtil videre. Henrik Madsen. Blandt andet Ajax i aktion ude mod AZ Alkmaar. Ajax med 5 danskere på banen i første spilrunde, og så selvfølgelig også OB og OB, som vores kamp søndag efter. Og dit ambitiøst og et godt skifte frem mod Henrik Dalsgaard for lige en kop kaffe for meget der. Osted kaster den ud. Jonas Boring, som altså sad over i torsdag, så derfor ikke må formode sig at trætte ben her. Udmærket angreb, han sætter op. Han var nærmest ikke til at styre Jonas Boring, da jeg talte med ham i Davids. Det er så udmærket spillet af den centrale midtbanespiller hos Randers. Boring fører den videre til Davids. Jonas Boring var lige stoppet i sin fremdrift, og den har været ud over mållinjen. Ja, Randers' bedste angreb i kampen efter 40 minutter. Anders Christiansen. Nu er der et frispark til Randers. Bjarnason, der lige bliver sat af Lindberg. Anders Christiansen kommer ind i feltet. Petri, han kan skyde for distancen. Han har vist før, han kan. Scorede et fantastisk første mål i Superligaen imod Horsens. Så en lang igangsætning. Jonas Boring, han er hurtig. Jonas Boring, når han kommer op i fart. På tværs, Ronny Schwartz. Igen Jonas Boring. Som Bure kommer ind i feltet. Så er der muligheder herover i højre siden. Søren Christensen. Boring. John Davis i 2. Og det er Købstil er heller ikke større. På 6 dage til OB. Hvor den sviger. Ja, det er ikke godt. Tabe den kamp her i dag. Men altså, et veldisponeret og velorganiseret midtjysk hold skal jo have stor cadeau for, fra mit synspunkt i hvert fald, for den indsats, de laver. Mette Boring, der sender den videre ind, så har vi 4-1, Danny Olsen. Ja, det er fremragende mål.